Så tager vi nogle strækøvelser fra underarmen og fra fingrene og fra biceps og pectoralis major, triceps. Og så slutter vi af med siden af ryggen og rhomboideus med mere. Vi starter med underarmen, hvor vi simpelthen strækker ved at føre hånden ned efter, og særligt pegefingeren. Kommer der et fint stræk her. Så kan man få et stræk her ved at gøre det modsatte. I den forbindelse synes jeg også, at man skal strække fingrene. Gør man sådan her. Så tager vi biceps. Så skal man have armen nedad, og på et tidspunkt så begynder biceps at strække. Så har vi pectoralis major. Kommer der et fint stræk her på brystet. Så har vi triceps. Så skal man lidt længere ind på brisen. Ind hånden. Der. Så trækker man op i skulderen og skubber albuen fremad. Så tager vi siden af ryggen. Klienten holder sig egentlig på øret. Man tager fat her. Man kan gøre det på to måder. Man kan vælge at holde hinanden. Og så skubber man albuen over mod væggen. Så får man et fint stræk på ydersiden. Så tager vi ryggen og særligt rhomboideus. Så tager benet herover, hendes arm den vej, så kan man igen låse der, lave modsat tryk med knæet, så strækker man ellers rhomboideus, venstre rhomboideus i det her tilfælde.